Synes du også, det er svært at læse et pot, der går fra et plateau ned til et andet plateau, som det gør her? Så prøv en gang at se med her. Hej, velkommen til. Mit navn er Nikolaj. Jeg træner i Dansk Golf Academy, og i dag er vi i Frederikssund Golfklub. Og jeg har givet mig selv et pot, hvor jeg ligger op på et plateau, men hullet står nede på det andet plateau. Så det vil sige, at jeg skal ned over en bakke. Og så skal jeg på en eller anden måde finde ud af, hvordan så er det her pot, det hælder. For det hælder helt vildt. Og det kan godt være rigtig, rigtig svært at finde ud af, hvor søren vi lige skal slå pottet hen af til at starte med, så der passer med, at den ender nede ved hullet. Og i stedet for at kigge på pottet som et helt pot, så kan det være en rigtig god idé at dele pottet op i to pots. I hvert fald i to afdelinger. Og det vil sige, at vi skal starte med at kigge på den nederste del af pottet. Og med den nederste del af pottet, der mener jeg fra kanten af plateauet her, helt vejen ned til hullet. Hvor skal jeg sætte pottet henne? Eller hvor skal bolden rulle hen over, for det passer med, at den kommer ned ad bakken og slutter hen med hullet? Og det læser vi så som et normalt pot, så vi læser den fra den ene og den anden side og mærker med kroppen og hvad man nu ellers gør. Og så kommer vi frem til et eller andet punkt heroppe lige ved kanten af plateauet, som vi siger, her skal bolden rulle henover. Og hvis den ruller henover der, så ender den nede ved hullet. Og så skal vi sådan set ikke koncentrere os om den del af pottet længere. Nu bliver det så den anden opgave. Det bliver så at finde ud af, hvordan vi får bolden derfra og hen til det punkt. Og det er det eneste, vi skal koncentrere os om nu. Og det gør man så igen, som man plejer at læse fra den ene side, fra den anden side, eller hvordan man nu gør det. Og så, når vi kommer hen, og vi står over bolden, så er det eneste, vi skal koncentrere os om, det er sådan set, den første del af pottet, det er at få bolden derfra, og så hen til det punkt. Fordi hvis vi bare får bolden hen til det punkt, så ved vi, at det passer med, at den gerne skal rulle ned ad bakken, og ind hen med hullet. Så næste gang du er ude at spille, og du har et pot, fra et plateau til det andet plateau, så del pottet op, og først læs den sidste del af pottet fra kanten af plateauet ned ad bakken hen til hullet. Og så bagefter, så læser du pottet fra bolden og hen til det punkt, som du fandt frem til ved den første læsning. Held og lykke med det.